Når du først begynder at arbejde med Google Drive, kan det være en god idé at lægge dine filer i forskellige mapper, så du nemt og hurtigt kan finde dem. Det kan du gøre ved at klikke på Opret her i menuen til venstre. På menuen under vælger du så Mappe. Du skal nu give din mappe et navn, og jeg skriver for eksempel DOF. Så klikker du på Opret. Og som du kan se, så kan man se din nye mappe her i oversigten. Hvis du nu gerne vil lægge filer i den her mappe, så markerer du dem og klikker bagefter på Flyt til. Du skal nu vælge den mappe, hvor filerne skal ligge, og jeg vælger DOF her ved at klikke på den. Så kan du nu klikke på Flyt, og nu ligger dine filer i DOF-mappen. Prøv at klikke på den, så kan du se dine filer derinde.